Hun skal være rent hjemme i et par timer. Det er vi ikke glade for. Det er svært for lille Wuff. Men nu har hun radio. Og hun har foder, legetøj, mad. Altså, det er jo et program, hvor du har inviteret forskellige danskere. Så prøver vi at se, om det kan gå ind. Det første, jeg skal, det er at køre over tank. Så kommer ikke så langt på en kvart tank. Så jeg stiger stadig med os. Turen går ud i Tyskland. Jeg prøver igen i dag. Se om jeg kan finde ud af det der med vlog dernede. Hvis ikke, så er der ikke nok at noget ved det. Jeg har helt glemt at sige... mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse. Velkommen til det, min kanal. Det er ikke engang den rigtige intro. Det går ikke særlig godt. Vi får lukket lågen, så vi dem der smuttet. Faktisk meget frustrerende at have et batteri, der viser 45%, og alligevel så går den ud. På 45%, det er jo frustrerende. Mega frustrerende. Så vi skifter lige batteri. Sådan et amatørbatteri, der ikke kan noget som helst, mand. Jeg fatter ikke lige, hvad det går ud på. Jeg er over på tankstationen. Der skal tankes. Og så er det afsted mod Tyskland. Jeg er lige her et eller andet sted. Jeg har glemt min kamskat. Jamen sådan er det typisk, når man skal ud af døren. Og hunden skal ikke opdage, at man tager ud af døren. Man forsøger i hvert fald at holde det hemmeligt for den. Men den kan ligesom mærke det og fornemme det. Lugte på en. Jeg ved sørme ikke lige, hvad der er, men den kan et eller andet. Op med information herovre, om hvor langt vi kan køre på en tank. Det var ikke så langt. Det var ikke så langt. Ups. Der er en, der kørte hæftigt. Jeg er nede omkring Horsens lige i øjeblikket, og brændstofmåleren hopper op mellem 870 og 880. Og da jeg var i Aarhus, der var lenten på 800. Og jeg tror ikke, jeg får den til at stige mere, for den hopper meget, og nu er den nede på 70 igen. Der har lige været en tidspause, for det var godt nok tiltrængt. Og der var bare mega kø på dametoilettet, og det var lige smut ind som fyr, som mand, som herre. Så det var dejligt nemt. Derudover, så er jeg stadigvæk på vej nedover. Den er stadigvæk på 830. Det går da meget godt. Nu ligger jeg bag en bus. Det er jo meget godt. Vindmodstanden, den bliver formindsket. Eller mindsket. Mindsket? Noget. Den bliver mindre, end hvad den var før. Så længe jeg holder den bag bussen. Og det er bare... Det var det. Også lige en lydtest. Jeg ved ikke, om den mikrofon der, den gik ind i før. Det er fordi, jeg prøvede min knaphulsmikrofon for at se lydmæssigt, hvordan den er ledes, vil det påvirke. Men jeg er ikke sikker på, at den er gjort, som den skal, fordi jeg tror måske, den skal sættes op til det. Og det gør jeg ikke lige, mens jeg kører. Så det er noget puls. Jeg prøver lige med... Uden min tut-mikrofon herovre, for ligesom at gøre kameraet mindre, i håbet om, at jeg kan tage mig sammen til at gøre noget derinde. Det er stadigvæk bare det, jeg sidder herude. Jeg har siddet hele vejen ned over motorvejen. Ja, yeah, jeg kan godt selvfølgelig gøre det. Jeg tager det bare med ind. Jeg gør det bare. Der er ikke noget problem. Jeg gør det bare. Selvfølgelig gør jeg det. I skal da have noget video. Der er selvfølgelig også de her omstændigheder, der gør, at folk... Du må ikke poste folk, der er genkendelige, siger de jo, sådan set. Så derfor så er det egentlig også svært at være vlogger. Så skal man være sikker på, at ens baggrund den er en selv. Men nu prøver vi lige. Jeg har gjort kameraet mindre. Det prøver jeg. Så ser jeg, hvor godt det går. Jeg vil intet love. Intet våger, intet vinder. Men jeg er da kommet skridt videre. Og så kan man så selvfølgelig sige det her mange ting. Et stort kamera vi har været mere åbenlyst i, hvad du gør. Det her det er måske sådan lidt mindre åbenlyst. Men jeg gør et eller andet. Og det er det, jeg har til hensigt med. Af sted i sted. Og hen i indkøbsvogn. Og så ud over stepperne. Altid går der han mønt i sin nøglesæt. Hvorfor gør jeg det egentlig? Det er jo ikke så spørgsmål. Skal du besvare dig til det? Sådan der. Ja, nemt, ja. Endnu en gang kunne jeg ikke gøre det. Jeg kunne ikke. Og så igen, så går jeg også alene med vognen. Altså, jeg kan godt begynde at finde undskyldninger, hvis jeg skal. Jeg går alene med vognen, skal skubbe den, skal fokusere på, hvad jeg egentlig gerne vil have. For mig der er det bare hurtigt ind, hurtigt ud. Jeg ved ikke, hvornår vi lander hernede. Det kan jeg vel se på en besked. Den tror jeg sendte til min datter. Og klokken den er 13.09, da jeg kom ud. Eller nu her, hvor jeg sidder i bilen. Og jeg tænker, at jeg har været hernede omkring 12 et eller andet.
Så det er en lille halv time, jeg har brugt på at handle ind, og så er det ud igen. Så jeg tænker ikke, det er ekstremt lang tid, jeg har brugt på det. Ja, nu vender jeg stuguden hjemme af, for det ser sådan ud om bag. Yes, og der er møgvarm herinde. Så lad os komme afsted. Jeg ved jeg tit, at jeg snakker meget om køkultur og køkultur i Danmark. Jeg ved ikke, om jeg har nævnt det over for jer, men der er også køkultur i Tyskland. Godt nok med danske nummerplader, men altså, virkelig. Jeg ved ikke, hvad I kan se, men der er køkultur til grænsen. Og vi holder bare stille og hygger os. Stille. Altså mig og mit ego selvfølgelig holder stille. Mig og mit ego holder stille og hygger os. Fordi det er vi gode til. Jeg kan godt lide mit ego. Fed ego. Fylder mig, men det er okay. Man lærer at leve med det. Så grænsen i sigte! Yeah! Tysk, dansk, europæisk flag. Nej, det er faktisk ikke dansk. Ej, hvor er jeg skuffet. De flager ikke engang for danskerne og danmarkerne. Det er for dårligt. Danmarkerne, de burde de faktisk flage for, fordi der er samarbejde. Hvem er det så? Er det fransk? Blå fra toppen, hvid, rød. Er det fransk? Det må du ikke hænge op på. Kan jeg faktisk godt være hollandsk? Godt spørgsmål. Hvor grænsen er lige der? Der ude i horisonten et eller andet sted. Så det glæder vi os meget til at komme over på den anden side. Det gør man altid. Man glæder sig altid at komme på den rigtige side af grænsen. Så derovre, der har vi Danmark og finsk flag, norsk flag. Det er jo mystisk. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad politiet de siger, hvis de så det her. Man sidder her og flager med et kamera, om de så vil acceptere det. Den er god nok, det er okay, det er fint nok. Du kører ikke mere end 20 km i timen, du skal koncentrere dig om brems. Jeg ved ikke, om de har det sådan, eller om de sidder og tænker... Men vi kommer der frem her. Svenske, og det er finske, og det er norske. Og det, hvad er det for en flag? Det er der ikke. Rød kryds med hvid område, og så blå. Finnerne, det er hvid-blå. Altså blå kryds, hvid firkant. Nej, hvor ved jeg lidt om flag. Det var da træls lige at få det konstateret. Det kunne jeg egentlig godt have tænkt mig at være foruden. Så det klipper jeg bare ud. Ej, det må jeg ikke. Det klipper jeg også ud. Jeg kan ikke helt have, at jeg har drillet ham. Jeg har lidt svært ved. Og især efter, at han spurgte mig om noget. Det er ikke så godt. Men jeg må tage det som en mand, for hår på brystet eller sådan et eller andet. Jo. Men grænsen er lige der foran os. Den er lige foran os der. Lige der. Og så vil vi jo stoppe. Det bliver spændende. Jeg smider lige ned på gulvet. Jeg kiggede ham dybt ind i øjnene, og han sagde ja tak, og jeg sagde god dag. Så er det ligesom på plads. Så er vi så vidt, så langt, så godt. Nu skal jeg lige følge lidt med her, fordi Padborg E45. Ja, det er et godt spørgsmål. Tyskerne bremser. Damn, flygt jer tysker. Hvorfor gør I det? Ja. Turen går nordpå, hjemover. Og det der, det er bagagerummet. Så fik jeg lige købt noget mere. Det er ikke så godt. Den brændstofmåler der, ikke også? Nu er den så helt nede på 6,90. Men det er nok også, fordi jeg har læsset vognen op bag. Men den har slugt rimelig meget, efter jeg har fået fyldt op derinde. Om bag. Og så har jeg lige set et lyn. Det ser rimelig mørkt ud herovre. Som i... Der er nok til, at der kommer lyn og torden. Og de havde også snakket om regn. Vest, syd, sydvest. Så det bliver vi nok udsat for, men jeg ved det ikke. Jeg synes bare, det ser ikke sådan ud. Og det har egentlig været meget fint vejr hele dagen, faktisk. Jeg tror, der har haft 38 dråber på min forude. Det tror jeg, hvis det er det. Så har der ikke rigtig været mere at komme ud af der. Angående vej ovenfra. Yep. Men vi er på vej hjemme. Og det vil jeg bare gøre. Eller noget. Nå, mest bare noget. Jeg vil så gerne have lov at teste den der, men nu kører jeg igen, ikke også? Så det kan jeg faktisk ikke lide, så det er bare noget puls. Sæt mikrofonen i, mens kameraet var slukket. Og træk det andet ud, selvfølgelig. Træk det andet ud. Sæt mikrofonen, knaphulsmikrofonen i. Tænd for det. Der er sket ingenting. Der registrerer ingen mikrofon. Mens jeg havde mikrofonen i, så slukkede jeg det og tændte det igen. Og nu skulle vi gerne køre på den her. Og så lige høre, hvordan den kører i forhold til. Så spørgsmålet, om jeg skal gøre det samme med den anden mikrofon igen, for at få den til at genaktivere. Yep, det prøver vi lige. Det lader ikke til at være et problem med den her, som den er åbenbart er vant til. Så det skulle vist være ikke være noget problem. Så det kan sagtens. Det jeg har gjort, det er sådan set, at jeg har tændt, jeg har slukket, træk det ene stik ud, sat det andet stik i og tændt igen. Og I får mig en lidt grim vinkel, fordi der er biler på alle sider af mig, og nu kommer en lastbil forud. Kunne jeg godt tænke mig ham, da han gad at flytte sig nemlig. Ja, nemlig. Ja, det kunne bare være rigtig fedt, hvis du gad at gøre det, og det kunne bare være så fedt. Men det gad han så åbenbart ikke, fordi han er sådan mærkelig. Fordi så kan jeg nemlig også overhale lastbilen, uden at skal trykke på bremser og speede og bruge brændstof på og gas op igen og sådan noget der. Det tror jeg ikke rigtig folk, de tænker over, at man egentlig kan have en flydende trafik, og det er vigtigt.
Vi har lige nu tre røde Renault på stribe. Den der foran, min egen, og den der nede bag. Jeg ved ikke, om I kan se den, men den er der. Jeg ved, den er der. Og det er det, der tæller. Det er tre røde Renault Clio på stribe. Eller bare... Det kan faktisk godt være en Megane den bagerste, fordi de der lygter, de er lidt anderledes. Ja, rockerne har så fået tør asfalt under dækkeren igen, så nu kan de køre stærkt igen. Men jeg skulle se, før da jeg hakket efter en trailer ved 70 i timen og sådan noget. Og fordi det regnede. nu er de tør asfalt under dækkeren, så kan de komme fra mig. Det er fedt. Det er de bare glade for, så er de bare så glade. Prøv at se. Og så den ene af dem gav sig lige lidt ekstra op foran. Og sådan igen. Helt. Og I er så søge rockere, sådan nogle gummirockere. Jeg ved det ikke. Jeg aner ikke, hvem det er. Men der cykel dufter godt. Eller stinker godt, eller lugter godt, eller hvad man siger. Se, det er en helt anden en. Altså, der er en vel frem, man. De andre, de tuller stadig med 110. Lækker hygger. Og så er vi hjemme igen. Jeg skal lige se, hvordan det er, hun har det over. Hun har godt hørt, det var mig. Se, der ser det lille bitte hund. Skal vi lige åbne op her. Så vi lige se, hvordan hun har det. Hej med dig, Kirsten. Det var godt, du har brugt måtten, hvor du dygtig. Det var godt, ven. Og det var godt. Hej med dig. Hej med dig, og det var godt. Hun har været så god at bruge måtten. Ja, jeg tabte jer lige der på grund af hendes glæde over at se mig. Hej, ven. Hej. Så, det er en glad hund. Det er en glad hund. Trænger du til at komme på WC? Hva'? Skal du ikke ud på WC? Skal du ikke lige ud og tisse, hva'? Skal du ikke lige ud og tisse? Nej, det har du ikke brug for. Nej, du er godt. Du skal ikke bide mig i ansigtet, din sindssyge hund, mand. Hvad snakker du om, mand? Skal ikke bide mig? Tårlig hund, mand. Jeg får det bedste det hele er, hvis man lige trykker hende hernede. Så lige trykker hende dernede. Og lige trykker hende dernede, så skal hun tisse. Hvad skal hun ikke lige? What? Hun er gået i stykker. Hun er gået i stykker. Sidste gang gjorde det, der skulle hun nemlig tisse. Så lige trykker dig dernede. Og lige trykker dig dernede. Det gider hun bare ikke. Det er så mærkeligt. Du er så absolut mærkelig. Ja, du er så mærkelig. Du skal holde op med at bide mig i ørerne, og du skal holde op med at bide mig i hænderne. Det hele taget, du skal holde op med at bruge din bisser, når du slikker. Det er en mærkelig måde, du slikker på, hvis du bruger bisserne, ikke også? Kan du ikke godt se det, Kirsten? Det er ikke måden at bruge bisserne på. Og får lige noget kærlighed. Sindssyge hund, man. Så glad for at se hende. Det er bare dejligt. Efter så mange timer, jeg tror også, det er derfor, at hun skiller lidt ud. At man får nogle bi. Fordi at man ikke har været god ved hende. Efterlade hende alene hjemme i så lang tid. Så kan man godt lige få nogle tæsk. Altså kom lige få nogle tæsk. Og lige få en tæsk. Og lige få en klem. Du. Er du sikker på, at du ikke skal tisse? Skal du ud tisse nu? Nej, måske ikke. Og hvor meget har vi hovedet på mig igen. Hun er så forfærdelig her. Ja, det er så forfærdeligt. Hej, Kirsten. Hej med dig, ven. Hej med dig. Jamen, jeg har også savnet dig. Jeg har faktisk tænkt på dig hele dagen. Hele dagen har jeg tænkt på dig. Og jeg har været ked af at skulle efterlade dig hjemme. Men jeg har ikke haft noget valg, vel? Nej, jeg har ikke haft noget valg. Det har jeg ikke. Det rejer jo ligesom ikke. Altså, jeg havde efterladt en nøgle udenfor, hvis det var, at jeg skulle ind med at sidde i kø. Så nogen, der kunne komme over og sige hej til hende og lukke hende ud. Og gøre noget godt for hende. Men jeg regner med... Og andre mennesker, de tager på arbejde i 9-10 timer og efterlader deres hunde hjemme. Så altså, det her det er fra klokken 9 til klokken, fra klokken 9 til klokken 16.30. Det synes jeg ikke er så galt. Man kan se, hun er glad for at se mig. Hun har brugt måtten. Jeg har efterladt muligheden for hende at tisse på måtten indenfor. Så det er ikke fordi, jeg har været ond ved hende. Og hun skulle tisse på gulvet, og så kommer jeg hjem og skælder hende ud. Det er jo heller ikke en rimelig ting, jo. Så jeg synes, det er mega sejt af hende, at hun valgte at tisse på modden. Det synes jeg faktisk er mega sejt. Ej, det er forkert. Dygtig pige. Oh, godt. Prøv at komme ind på og vlogge ind i en butik. Ja, succesen var jo ikke ligefrem med os. Igen var succesen ikke med os, nej.
igen, jeg kan godt forstå, hvorfor jeg egentlig ikke kan. Altså, hvis jeg er dernede alene, ikke, og skal skubbe rundt med den vogn der, og skal sørge for, at der ikke er nogen, der stjæler mit kamera, mens jeg lige er over, altså, jeg kan gå fra det. Jeg kunne selvfølgelig... Nej, det ved jeg ikke. Jeg må ærligt tilstå, for mit personlige vedkommende, så er det nej. Det er ikke noget, der fungerer. Jeg kan godt op i, når jeg er sammen med nogen. Men lige i det her tilfælde, hvor jeg er alene, og så skal handle samtidig, der synes jeg måske ikke, ideen er så genial. Hun har spist sin mad. Jeg gav hende nemlig noget morgenmad, og så fik hun sin mad kl. 12. Hendes kl. 12 mad, den fik hun så kl. 9, dengang jeg gik. Men hun plejer som regel ikke at spise noget før. Lad os gå ind og se, om der er en pille eller noget af overskud. Ja. Prøv bare at se herovre. Hun har jo ikke engang spist op. Ja. Så det er jo ikke, fordi hun er ved at dø af sult. Det er ikke, fordi hun er ved at dø af sult. Hun bare kedet sig. Og det er hårdt at være lille wuf og være alene hjemme. Ja. Det er hårdt at være lille wuf og være alene hjemme, ja. Så vi må åbne lige op herinde til, hvor hun meget gerne vil ind. Fordi, som I kan se herovre, så hun begyndt at krasmærke her. Det er jeg ikke begejstret for. Nej, det er jeg ikke begejstret for. Men det var hun altså vel at gøre. Så kom hun her, så får jeg lige øje på. Og gud ja, jeg skal have vasket tøj. Og så gør hun lige her med. En fod, to fod. Hvilken fod skal jeg vælge at genere mest? Jeg ved det ikke, Kirsten. Jeg ved det ikke. Men du er fin, og jeg er glad for dig. Og du er så fin. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Woo!